Hej, og velkommen til Lære Mere Dansk. Og jeg hedder Jette. Denne lektion handler om samtale, præsentation, etc. Præsentation, det er en repetition af lektion 1 og 2. Det der er info nummer 12. Præsentation. Præsentation. Det er vigtigt at kunne præsentere sig selv på en god måde. Det er også vigtigt at kunne svare på relevante spørgsmål. Og måske vigtigst af alt, at man selv kan stille spørgsmål. Når man præsenterer sig, er det jo helt op til en selv, hvad man vil sige. Dog er det vigtigt, at man fortæller, hvad man hedder, hvad man laver, arbejde eller uddannelse, og måske, hvor man kommer fra. Det er helt op til dig selv, om du vil fortælle om din familie, bolig, uddannelse, etc. Hvis folk spørger dig om noget, så er det blot, fordi de gerne vil lære dig at kende. Hvordan indleder man en samtale? Start altid med et neutralt emne. I Danmark snakker vi meget om vejret. Det er et godt emne. Ej, hvor er det koldt. Ej, hvor er det varmt. Fryser du ikke? Jeg hader, elsker regn. Hvad med dig? Håber det bliver bedre vejr i morgen. Og sådan kan man blive ved. Man kan også snakke om transport. Det er også et neutralt emne. For eksempel kan du sige, bussen var forsinket i dag, eller der var mange mennesker med tog. Transport er blevet dyr i Danmark, etc. Fritidsinteresser er også et godt emne. Dyrker du nogen form for sport? Hvor? Hvornår? Hvad koster det? Går du lange ture? Løber du? Spørg ikke folk om noget personligt, før du kender dem godt. Ting som alder, løn, civilstatus, familie, bolig, etc. venter man med, til man er blevet fortrolig med hinanden. Jeg synes, at de fleste, men ikke alle, danskere er åbne i forhold til at tale om personlige forhold, når man kender hinanden. Vi fortæller gerne om vores børn, familie, fritidsretter, interesser om vores bolig. Bolig er vigtig. Vi danskere tilbringer rigtig mange timer i vores hjem. Vi elsker at hygge os hjemme, specielt når det er mørkt og koldt. I mange lande sydpå opholder man sig mest udendørs på caféer og restauranter. Det gør man ikke så meget i Danmark. Og så vil jeg sige, så er det jo også dyrt. Der er altså nok af emner, man kan tage fat på. Vær aldrig bange for at sige noget, selvom det måske ikke er korrekt. Kender du udtrykket en hvid løgn? Hvis man ikke ønsker at fortælle en person hele sandheden,
så kan man bruge en hvid løgn. En hvid løgn er ikke en løgn, men blot for at dække over noget. Altså skjule noget. En hvid løgn betyder, at man fortæller sandheden med modifikationer. Altså ikke hele sandheden. Jeg tror, en hvid løgn findes på alle sprog. Hvis man ikke vil fortælle, at man har en kæreste, så siger man bare, at man har en god ven. Hvis man ikke vil fortælle, at man er syg, så siger man blot, at alt er vel. Hvis du besøger nogle venner, og de spørger, om du vil spise med, ja, så kan du enten sige ja tak, eller mange tak, men jeg har lige spist. Det kaldes at sige en lille hvid løgn. Det er ikke godt at lyve. Absolut ikke. Men en lille hvid løgn er noget andet. Hvordan tiltaler vi så hinanden? På de fleste sprog har man to ord, når man tiltaler en person. Man har du eller de med stort D. På fransk siger man tu eller vous, på spansk tu, usted, eller på tysk du, si, etc., etc. Tidligere sagde vi altid de, altså med stort D, til læge, til politikere, til læger, ældre personer, eller personer, man ville vise respekt. Det gør vi meget sjældent nu. De fleste personer siger vi du til. Er du i tvivl, så sig de. Og hvis personen siger du til dig, så siger du bare du. Skriver vi de med et lille d, så husk at det er flertal. En lille ordliste kommer her. Relevante spørgsmål. Det er interessante spørgsmål eller væsentlige spørgsmål. Indleder betyder at starte eller begynde. Et neutralt emne, det er noget, der ikke gør ondt. Civil status, det er, om du er gift, ugift, enke eller videre. Spise med. Vil du spise med? Vil du spise sammen med? Fortrolig med. Kender hinanden rigtig godt. Kan stille spørgsmål. Kan lave spørgsmål. At være i tvivl, det er noget, man ikke rigtig ved. Jeg kan også anbefale mine videoer om præsentation. Der er lektion 1 og 2 og 78. Så der er nok at gå i gang med. Min mailadresse kender du efterhånden rigtig godt, og jeg er altid glad for at få en mail fra jer. Og så husk venligst at abonnere på mine videoer. Jeg ønsker dig en rigtig god uge.